ked af at være en lille Prime. En fumlebi. Før krigen på Cybertron var jeg også en svækling. Men så gav jeg mig selv et los i den bagerste støddæmper. Hvad er din undskyldning? Har du problemer med Predaconerne? Er dine venner i knibe? Få dem til at svede. Hvis du vil stoppe fjenden, så rejs dig på sofaen og byg op. Byg op. Byg op. Smid sidevognen og kast reservehjulet. Og gå fra det her til det her. Få en dragejægers krop. Så det virker robust. Kreditkort modtages. Check accepteres ikke. Minimum 6 måneders medlemskab. Det er et Decepticon-frit træningscenter. Check transformers.com for at få mere at vide.